Goddag og velkommen til den her danske manga video, og i dag der kommer vi til at kigge på et nice seed, som jeg har fundet. Jeg sad og spillede hjemme hos min farmor og farfar, og jeg kedede mig mega meget, og ja, men jeg sad og spillede Minecraft, og så lige pludselig joinede jeg bare et eller andet, eller lavede en single player, og så sad jeg lige og spillede lidt på den. Og hold kæft, et nice seed, det var helt vildt, og det er ikke noget jeg har taget for noget eller noget, jeg sad bare og spillede, og så kan man jo skrive skrådstreg seed, og så kan man få at vide hvilket seed. Og nu har jeg fundet et fucking nice seed, så det vil jeg lige vise jer. Og ja, det kommer ikke til at være nogen serie det her eller noget, fordi det er bare lige noget som jeg lige har lyst til at vise jer. Så det er lige meget bare sådan en lille video, hvor jeg lige viser et nice seed. Men først, så går I ind her, og så kalder I den et eller andet YouTube seed, sådan der. Og det bliver bare, nej, det bliver sgu på kreativ, fordi så kan jeg lige vise jer rundt. Hvis du gerne vil lave et seed, så går den her flere verdensindstillinger, og så her, seed til verdensgeneration. Og der kommer link til seedet nede i description. Jeg har det så lige her. Du sætter et seed ind, du kan bare kopiere mit seed, det som jeg laver nede i description, og så trykker du Ctrl V for at få sat det ind her, i stedet for at stå 7-3, og så bladrer man lige hen på YouTube-siden 9-3, osv. osv. Men ja, så trykker du bare færdig. Du kan faktisk bare trykke ny verden, men jeg vil lige trykke færdig. Og så trykker du skab ny verden, og så vil jeg lige vise jer lidt rundt i det her seed, fordi det er vildt nice. Ja, så må du godt komme. Jeg hader når det her sker, det sker hele tiden. Så skal man bare lige hakke den her væk. Men ja, jeg har taget, fordi som I nok ved, så lagger mit Minecraft lidt, og det er virkelig, virkelig underligt, og jeg forstår det, altså den har aldrig lagget før, men ja, nu har jeg så begyndt at have normal render distance på, og jeg tror faktisk, jeg kommer til at lave en, eller, altså I kan få jeres frubs til at lagge mindre af den her video. Jeg tror, jeg har tænkt mig at lave en lidt sådan, hvor emnet mest handler om det her, i stedet for bare det at sige det her. Men nu ved I det lige. I kan søge på videoindstillinger, og så her, synslængde. Så man kan virkelig få en meget, meget bedre... hvad hedder det? Det kommer slet ikke til at lægge lige så meget, hvis man har dem på normal, eller kort, eller et eller andet. Men som man kan se, så er det lidt mere toget, men... Ja. Det kommer til at lave en video om. Men som sagt, det er lige her, man spawner, hvor jeg har lavet det der græshul. Og allerede her, der kan man jo lave et fedt hus. Altså, og så er der træ lige derovre, man bare lige kan gå hen og tage det, og der er får, så man kan få singe, og der er græskar der. Ja, og hvis nu man vil gerne lave et stort hus, så har jeg prøvet at bare lige gøre sådan her. Hvis man har lavet sådan et kæmpe hus, ikke? Så kan du bare lige gøre sådan med jord, og så fylde alt det der op med jord. Jeg ved godt, det lyder meget, meget stort, og det er det nok også. Men hvis du skal lave et fedt hus, så er det her pisse fedt. Men så kan du så bygge et hus der. Og der er træer lige derovre, hvis du så spiller på survival. Men nu flyver vi så lige videre. Her, der har jeg bygget et hus, mener jeg nok. Ja, det her har jeg bygget et hus ude hjemme hos min far og far for. Fordi, der har jeg nemlig bare lige gjort sådan her. Og så ind med jorden her, sådan jeg lige havde lidt mere plads. Og så kan du bare bygge et stort fedt hus der, som er lige ud til havet. Vildt, vildt nice. Og hvis man går længere henad, nu skal jeg lige tænke mig lidt om. Det var derovre vi spawnede. Hvis man går længere herhenad, der er også jungle derinde. Og hvis man går den der vej, så er der sne. Så der er lige whatever you want. Der er alt. Nej, der er ikke ørken. Det er så det eneste, der ikke er. Men der er sand og sådan noget, hvis det er det, man mangler. Og så går vi herover af. Og I skal simpelthen bare følge den her lange slange her. Og det bliver bare ved med. Og så kan jeg lige vise jer, hvad der så kommer til at ske. Er I klar? Er I klar? Er I klar? Hey, vent. Ja, og når I kommer til de her to huller her, vandhuller, der er faktisk tre, Mathias. Så går I så videre herover. Og come on, hvor fanden var det nu? Det var fordi der er sådan en munkeby. Der. Så er der en munkeby lige derovre. Hvis I så følger.
Men nej, det her, det er bare en pøl derovre. Men hvis jeg så følger hele den her lange slange, indtil I når til de to vandhuller, går videre her, så er der simpelthen en village her. Og altså først, da jeg var derovre, ikke? Så jeg tænker, what the fuck, et Twitchy, og det var helt vildt og alt sådan noget. Så kommer jeg, så går jeg så lige lidt videre. Og så, ja, så er det, så er der det her, altså. Hold kæft, mand, det er fedt. Det bedste seeds, jeg nogensinde har set. Og det er et 1,4,4 seed, som I kan se. Der er flagermus og alt det der. Og hvis I går ned i den her cave, så kan jeg se, at der er iron her. Ah. Og så er der kul der, og ej, mere iron, og så kommer man egentlig op her. Hvor fanden er det henne? Ja, det var så lige der. Det var sådan en kort grotte, kan jeg fortælle dig, hvis du har tænkt dig at gå ind der. Men ja, det er der en munkeby. Og ja, det var vist det. Jeg håber, du kunne lide den her video, som der kun kommer en af, da man ikke kan lave så mange episoder af de her Minecraft seeds. Men virkelig fedt sted, hvor man kan samle træ, og hvor man kan bygge et stort, fedt hus ud til vandet. Og nu hvor jeg lige kigger her, så kan man sgu også godt lave et hus her. Og jeg så tænker, jeg ved ikke, måske tænker I, man kan sgu da lave et hus over det hele. Ja, det kan man, men det er helt fladt her, så derfor så ser det endnu bedre ud. Yes, yes. I hope you enjoy this video. Woohoo! Vi ses senere.